1, og vi har lavet en modelformular, der har fokus på Paulus betydning for kristendannelsesstemmegørelse. Karakteren Paulus har optaget også under navnet Saulus i første 13 kapitler af Apostlenes Gerninger. Men herefter benævner han udelukkende under navnet Paulus. Og der bliver egentlig ikke forklaret nærmere ved det her. Navneskifte bliver ikke forklaret nærmere. Men der er to mulige grunde til, at han kan optage under to navne. Den første, det kan være, at det ikke har været uvendt, uvendt for videre, at have både et jødisk og et ikke jødisk navn. Men han kan også have taget navn efter statholderen af Kyberen, som hedder Sergius Paulus, som han opholdt sig hos i perioden. Men Paulus er født i Tarsus i Kilikien, i det derværende Lillehavsen, og han er oprindeligt fra Isar, som er en retning inden for jødedommen, der eksisterede under Jesus samtid. Og som egentlig er en gruppe af lovtrohoveder. Han er uddannet som skriftlært i Jerusalem, og sikkerhed til det deltog han i forfølgelse af Jesu tilhængere. Og i den forbindelse blev han sendt til Damaskus, hvor han blev omvendt til kristen. Inden Paulus han blev omvendt til at være kristen, så var han meget skeptisk over den her natro, som var gammel at bruge sig. Og han var også samtidig vred på disciplene. Og derfor så gik han til ypperpræsten og for at få de disciple og tilhængerne af Jesus fængslet. Og derover så drog han også selv mod Damaskus. Og lige uden for Damaskus, så viser Jesus sig. Og det siger, hvor der kommer sådan et overvældende lys og en stemme, der beder ham om at gå ind i byen, og herefter vil han få ud, hvad han skal gøre. Og det her lys, det er så kraftigt, at han bliver blind af at se på det. Og derfor bliver han nødt til at lade en kristen følge ham ind i byen. Og Paulus er blind i 3 dage, hvor han hverken spiser eller drikker noget. Et andet sted i Damaskus, der er der en disciple ved navn Ananias, som bliver bedt af Gud om at gå hen til Paulus og give ham syn tilbage. Og lige det, at Ananias, han rører ved Paulus, så får han syn tilbage. Og det gør så, at Paulus vender sig mod kristendommen, og herefter lader han sig døbe. Og i kapitlet, der bliver der også, i Apostlenes Gerninger, der bliver der også antydet, at Paulus, selvom han trods sin mistro over for kristendommen, så er han valgt af Gud til at udbrede sin kristendom. Ja. Og efter sin omvendelse, så begynder Paulus at missionere i det hellenistiske middelhavsområde. Og Paulus han forkynder, trods en forestilling om kristendommen, som en gren inden for jødedommen, så forkynder han også til de ikke omskårne. Og det har så givet ham til navnet hedningsapostlen. Historisk skal han kaldes til at være apostel for hedningen, og dog snarere forbindes med hans første møde med apostlen Peter, under Paulus' første besøg i Jerusalem, efter omvendelsen. Der er det blevet aftalt, at som Peter var apostel for jøderne, så skulle Paulus være apostel for hedningene. Og det er en aftale, som langt senere blev stadfæstet på apostelmødet i Jerusalem. Ja, så må Paulus' argumenter fast i folkene til ikke jøder i den her. Så selv da Adam og Eva tog æblet og på en måde uden menneskeheden og begyndte at skjule det forkerte. Så da Jesus han blev korsfæstet, gjorde han det på en måde, som gør det igen. Han retfærdiggjorde menneskeheden ved at Guds offring. Ja, ved Guds offring. Og det ved vi, da han siger, gør sig retfærdig, at han snøder ved forløsning i Kristus Jesus. Ved offringen af Jesus bliver menneskeheden som frelst, og det er der, der bliver ment med at frelse. Han skriver om, hvilken lov, der sådan kan retfærdiggøre tro. Og at retfærdiggøre er at påvise sin skyld eller uskyld. Og det ligger Paulus meget vægt på at gøre ret. Og det ved vi, da han siger, eller at Gud måske kun jødernes skyld, og ikke også hedningernes. Jo, også hedningernes. Så sådan som Gud er en, og gør den omskårne retfærdige tro, og den uomskårne retfærdige ved den samme tro. Sætter vi så loven ud af kraft ved troen? Aldeles ikke. Vi gør loven gældende. Og ved disse ord gør han alle ens eller lige. Så han sætter alle op imod hinanden og gør dem ens.
Og så har vi også valgt at tage lidt om Martin Luther for at snakke omkring, hvilken betydning Romerbrevet havde på havde i forhold til reformationen i 1515. Og Martin Luther, han vælger at fortolke Paulus' Romerbrev, og det gav ham et syn på evangeliet, og det afveg meget stærkt fra, hvad han havde lært under sit teologiske studium. Og så gjorde Martin Luther det for 1515, at han gik direkte til angreb på det skolastiske teologi, som han helst så fordrevet fra universitetet til fordel for studiet af Bibelen, som han havde læst og dermed blevet meget inspireret af. Og så til sidst har vi bare at sige, at i takt med at flere hedninger, de blev kristne, så blev kristendommen efterhånden gjort til en selvstændig religion med Paulus som en slags forkæmper.